Poolse Pia, die Margreet is klaar. Umme hjerter og umme tær. Nej, jeg hørte det altså ikke. Jeg bliver svimmel og styrter lige lugt i afgrunden. Kom nu, Vimsen, jeg skal nok efter den skat over. Ja, kom så, kom så. Hurtigt, hurtigt. Denne vej, denne vej. Nej! Kom så. Hilde! Jeg stiller mig ikke uforstående overfor, at mænd har særlige behov og instinkter. For jeg er jo selv, når alt kommer til alt. Kvinde. Men de er ikke en mand, over sergeant Værsby. De er en befalingsmand. I omgang! I omgang! Vi har glemt noget over sergeant Værsby. Generationer uden afbrydelse. Og så en militær nægter. Altså, der må være en, der bestemmer, at jeg skal op hjertet nogle steder. Det skal altså ikke være mig. Jeg kan bare hvile i et badekar. Kvinder. Hold det, stedsoldat. Radiostationen er blæst om kul. Man skulle have ligget over på den konstabelskole. Der er over 50 damer, siger de. Der kunne man have fået tiden til at gå på en behagelig måde. Selvom de slukker lyset. Nej, der er en vinduskikker! Det er lige skrækler. Skal vi invitere dem indenfor? Major Madsen, hvad er der sket? Overbetjent Madsen. Kan de identificere den her på bagsædet? Ingen kommentar. Hvem snakker I gledet? Jeg sagde bare, at de var kære. Kom igen! Klap deres benklæder. Jeg kender dem. Er de sikre på det? Ja, jeg ved jo, jeg kender deres type. Hvis hun kommer drøsende i løbet af natten, bliver hun knaldet. Knaldet? Er det nu ubehageligt? Men vent,